Nej, du kører selv. Nej, ikke den vej. Til venstre. Ej. Jeg vil gerne have en taxa ned til Emmerød. Han er ude med at køre den lige pt. Ja, det går rimelig godt. Skal vi lige få en applaus? Jeg vil lige høre Rafael ind i skilt. Så lige applaus den her. På lur, hvor mange kilometer han går. Han går tydeligvis 30 km. Vi skal lige have noget tempo ud. Det er en super video, den der. Ja, I kan bestille videoen på drunkdude.com. Bare lige for at få en... Ej, hvad sker der for de sjovt? Jeg kigger bare lige nu. Tror du, hun har købt shorts i Sportsmaster? Hun købte de der... Hvor fanden skal den op? Så var den der. Det er jo lort, der er musik eller lyd med på den her video. Skal den videre? Skal den i byen? Jeg tror inden, der har købt et par shorts der. Og der, så sejler videre. Vi mister lige. Der mister vi kontakt. Tune, så er vi op. Nu er vi op. Vi går igen. Jeg tror vi mister kontakten omkring der, hvor der er, hvad hedder det, hvor hende er den lækre. Hun ignorerer os. Bud. Jeg fandme klokken. Skal vi lige stå her et øjeblik? Skal vi lige trække vejret her? Pas på. Skal vi lige gå ind for her? Jeg sidder lige her og brækker.